Ja, hej. I dag skal vi se på den tog, som vi plejer at gøre. Ja, det er ude ved Rødovre station. Og ja, jeg bare viser jer det med det samme, så her tager man det. Og så vil jeg også gerne lige sige, at inden for de næste 3 uger, der tager man da et remix ud. Et fedt bjerne remix. Så glæder jeg til det. Tak fordi I så med. Vi ses næste gang.